Så er der kommet YouTube-penge. Jeg er kommet op nu. Jeg har været på min netbank. Jeg har betalt noget, jeg skulle. Jeg har lige lavet en ekstra video. Og fortalt, at YouTube-penge er kommet. Så tak til jer. Tak til jer, der har set noget af mit video sidste måned. Der står allerede $450 igen. Det er omkring 2.500 sådan noget. Så der kan komme penge igen til jul, juni, 24. juni, men der skal jeg så ikke betale noget, så det er alle de penge, hvis der kommer 3.000 der, så kan jeg beholde alle pengene. Det er jo så Sankt Hans. Det er jo allerede Sankt Hans, jo. Sankt Hans dag. Så året bliver kortere igen allerede nu. Så skal jeg gennem den her weekend til mandag, og så lang ny uge, og så førtidspension. På fredag skal jeg sidde klog hele, ikke den her weekend skal jeg også sidde klog, men endnu en weekend, der er to weekender, der sidder klog. Og så skal jeg betale regninger og sådan noget. Så men nu kan jeg jo så stoppe, nu stopper jeg selvfølgelig med at bruge penge i min kasse, fordi nu har jeg lidt penge selv. Så og der så ikke, jeg farer også ikke ned til Lyngby og køber et eller andet til 1000 kroner. Så jeg går til Lidl og køber cola. Og godt skal være at købe en leverpostej. Så man kan bedst lide den leverpostej fra Nato, ikke? Så de har sådan en billig leverpostej til 15 kroner, så jeg finder ud af lige, hvad jeg gør, så og lige nu vil jeg vil ud af døren nu. Så jeg vil ud af døren nu, så må du sige bare stoppe video, fordi jeg skal også bruge en masse tid til at komme ud af døren. Jeg kan ikke gøre mig færdig, når jeg går og snakker, for jeg har det varmt og lummer der varmt, og jeg er søvnig, og jeg er træt og tørstig og sådan noget. Så jeg vil lede og hente noget cola, så jeg hjem, og så fortsætte med mit flyvideo. Så jeg er nødt til at stoppe videoen, fordi jeg skal bruge computer til at komme ud af døren. Jeg har 2-3 minutter på mig selv, hvor jeg går og snakker, så jeg bliver sådan helt manisk fra morgenstunden. Det er ikke normalt. Det er jo ikke normalt at rende rundt og snakke så mange timer til lejlighed, men det gør man, når man er YouTuber. Og man snakker med sig selv til et videokamera flere timer om dagen. Nu er jeg stoppet, fordi jeg skal ud af døren nu.